Hej, mit navn er Laura. Jeg er uddannet klinisk psykolog. Jeg er autoriseret og så er i gang med at blive specialist i psykoterapi for voksne. I den her lille video vil jeg prøve at fortælle lidt om, hvordan det er at have online samtaler med mig. Sådan så du måske kan blive klogere på, om det kunne være noget for dig. Jeg har over 10 års erfaring som psykolog, og både face-to-face og online. Men jeg tror, det der er virkelig vigtigt for mig, er egentlig sådan at sige, at hos mig er det vigtigt, at du føler dig tryg. Og virkelig tryg, så jeg vil sådan hele tiden i samtalerne tjekke ind med, om det arbejde, vi nu laver, giver mening. Det er det, du gerne vil arbejde med, og gør vi det på en måde, du forstår. Og jeg vil møde dig på en ikke-dømmende måde. Altså virkelig. Der er simpelthen ikke noget i samtalen med mig, der er for stort eller for småt, eller for mærkeligt, eller for skamfuldt. Det er virkelig, virkelig vigtigt, at jeg møder de mennesker, jeg har i terapi på en ikke-dømmende måde. Fordi det er sådan, jeg er som menneske. Jeg har erfaring med en lang række af problemstillinger. For eksempel angst, depression, stress, udbrændthed, relationer, bredt, vrede, traumer, overgreb, forældreskab, bare for at nævne nogen, men selvfølgelig ikke udtømmende. Men jeg vil altid tage udgangspunkt i, hvad det er, du søger hjælp til selvfølgelig, og så finder vi sammen ud af, hvordan vi så bedst muligt får hjulpet dig med det. Jeg trækker på forskellige metoder. Jeg har nogle forskellige efteruddannelser. Primært arbejder jeg psykodynamisk, og jeg har også det, der hedder en EMDR-uddannelse, jeg kan trække på. Så vil vi sådan sammen indkredse, hvad det er, der gør, at du ender op et sted i dit liv, hvor du ikke er glad. Hvad er det for nogle psykologiske mekanismer, der måske spiller ind? Jeg ved noget om hjernen og psyken og kroppen, og hvordan de spiller sammen, og det vil jeg trække på. De metoder, jeg bruger, er alle sammen evidensbaserede, og det betyder, at de hjælper, og det er der forskning, der viser. Samtalerne er online, og det er der rigtig mange, der er rigtig glade for. Man kan sidde, hvor man vil i tryghed, og forskningen viser også, at det virker lige så godt. Jeg glæder mig til at møde dig. Hvis du har lyst til at booke en samtale hos mig, så kan du skrive en mail eller anmode om en samtale, så finder vi ud af et tidspunkt, der passer for begge to.